vej, at jeg hopper, og så er det, jeg lander. Så... Nå ja. Ej, hvor fint! Og så ikke så hurtigt. Og så stopper ham igen. Kan jeg ikke, når han gør det? Det er sejt. Ej, hvor stærk, Kenneth. Forstås, du tør bare den stærke i hele verden. Ja, forstås, du tør bare den stærke.